Hej. Inden du lytter til den her episode, vil jeg lige minde dig om, at når vi laver de her live udgaver af Brian Mørk Show, så har gæsterne jo ikke fået planlagt, hvem de skal være. Det er publikum, der bestemmer, hvilke karakterer det er, når de går ind. Så det, og det er fordi, jeg ved, lige inden de går på scenen, bare sådan, så du ved, når du sidder og lytter til det her, at komikerne, de ikke er forberedt på nogen tænkelig måde. De går direkte ind på scenen, og så sker der magi. Alt det imponerer mig, og jeg håber, det imponerer dig. Og nyd det her afsnit, for det er skægt. I aften er vi ikke i studiet, vi er på scenen på Comedy Zoo i Kongens København. Året er 2017, tror jeg. Foran os sidder der 1.000 millioner mennesker, mere eller mindre. Jeg har nogle gæster, ikke ved, hvad med. Alt det og intet mindre i Brian Mørk Show. Tusind tak. Det var meget fremragende velkomst. Tusind tak for det. Det her det er en podcast. Mit navn er Brian Mørk. Jeg er vært, og foran mig sidder der som sagt, ja, jeg overdrev før, der sad 100 millioner, men der sidder i hvert fald 1.200 mennesker. Og det er nogle fremragende mennesker, der har betalt ja, for mange penge for at være her i aften. Jeg tror, det var 1.500 kroner per billet. Og det er vi glad for. De penge går til velgørenhed. Jeg har nogle gæster i aften, som jeg ikke ved, hvem er, fordi jeg har ikke mødt dem før. Det eneste, jeg ved om, det er, hvad de laver til daglig. Og er I klar til at møde dem? Ja! Mine damer og herrer, giv en kæmpe stor hånd til en psykolog og en griseavler. Giv dem en hånd. Velkommen. Goddag. Hvad er det? Sid ned. Tak for det. Goddag. Velkommen til. Jo, tak. Jeg er meget glad for, at I vil komme her i aften. Skal vi starte med at få jeres navne? Lad os starte med dig. Ja. Ja, Mik Antonsen. Hvad var det første? Mik. Eller Mik. Nej, Mik. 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 Nej, Mik. Mik. Mik først med CK, så med K, og så Antonsen. Mik. Mik. Ja. Og dit navn er? Når jeg kører forbi nogen i bil, så siger jeg lige Mik. Og dit navn er? Egon. Egon. Targaryen. Egon Targaryen. Er det et dansk navn? Ja. Altid også. Jeg har fået at vide, at en af jer er psykolog, og en af jer er griseavler. Er det korrekt? Ja, korrekt. Ja. Yes. Hvem af jer er hvad? Altså, jeg er psykolog. Du er psykolog? Ja. Det er jeg også. Så der er ikke nogen af jer, der er griseavler? Jo. Hvem af jer er griseavler? Det er mig. Det er dig. Ja, og altså. Men det er jo det, som nu skal sådan vi jo, også mig jo. Jamen det er jo altså, lidt. Nu skal vi forklare det en gang, ikke også? Altså, ja tak. Ikke også der. Det er jo sådan lidt, at vi er jo lidt begge dele. Jo. Ja. Begge to. Så I er begge to psykologer og griseavler. Ja, det kan man kalde det. Men er I grisepsykologer? Ej, du synes jo, du spiller smart en gang her, altså. Jeg forstår ikke. Så I avler grise. I har grise. Jamen jeg ved ikke, om I har grise, men altså. Du ved ikke, om I har grise? Jamen, vi har dem, altså. I har svin? Nej, nej, det er jo typisk den her form for mansplaining, hvor man ligesom kigger ind og siger, så ejer du dine dyr. Men sådan ser vi ikke på tingene. Det her er et partnerskab mellem os og grisene. Men har I betalt for dem? Nej da. Så er jeg dog nødt til at spørge. Det er en form for symbiotisk enhed, vi har med vores dyr. Jeg har to spørgsmål. Det første er, hvor mange svin er der hjemme hos jer? Det var jævligt lidt. Altså, ja. Der ryger nogen i svingen gang imellem. Ja. I dag, sidste tal, det var mange, var der? Det er dig, der står for optællingen. Vi tæller ikke. Du står for optællingen, men I tæller ikke. Nej, vi tror ikke på tal, altså. Vi tror mere på følelser. Aha. Hvor mange føler I, at I havde sidst, I var ude at føle?
Vi føler i hvert fald, at I havde det godt. Ja. Vi føler det godt. Altid også. Det andet spørgsmål er, hvordan kom de her svin hjem til jer, hvis I ikke har betalt for dem? Jamen, det er jo ligesom med børn, at... at børn, de vælger jo ikke de forældre, de selv har. Det er præcis rigtigt. Ja, det er samme med gris. Jamen, altså, men vi avler jo. Det knæpper jo, og så... Jamen, I startede vel med... I startede vel med et vist antal grise, de dukkede ikke bare op? Det er sådan mere et metafysisk forhold, hvor man må sige, at det er jo ligesom et spørgsmål om, er det hønnen eller ægget? Så Nej. Tænker vi, er det grisen eller grisen, der er kommet først? Og det var grisen. Startede I med én gris? Jamen, jeg fatter det faktisk heller ikke. Altså, det må jeg sgu om, altså. Men altså... Summa summarum, vi har en lille virksomhed, hvor vi sælger nogle grise engang imellem. Altså, så er vi siden af freelance-psykologer. Så det er sådan set sådan, hænger sammen, ikke også? Altså. I freelance-psykologer? Ja. Ah, så I er ikke fastansat på et psykologsted, kan man sige? Nej, vi er vores egen forretning, jo. Ja. Hvad hedder jeres, firma? Det hedder Tanker og Grise. Før hed vi Tænker Øf, men det var sådan lige... Det var sådan vi overvejede i en periode at kalde det for grisede tanker. Ja, men det var en periode. Nej, det var helt de forkerte kunder, der opsøgte os. Ja. Så I begge to uddannede psykologer? Ja, altså jeg... nej, men altså du ved, altså det er jo... Altså, hvem er det? Altså det... Ja. Men for mit vedkommende, jeg tog et kursus. Faktisk meget sjov historie. Det var nede på Madagaskar. Jeg var på sådan en backpacker-tur med min svigermor, og så... så tog jeg... Bare dig og din svigermor var på backpacker-tur på Madagaskar. Madagaskar. Ja. Og så tog jeg det her kursus en 6 ugers tid, og faktisk så troede jeg, det var sociologi. Så finder jeg ud af, efter et par uger, det er psykologi. Men det var ikke så spændende, så det kan jeg da godt bruge. Ja, hvor lang var sådan en kursus? 6 uger. Når hele kurset... var backpackertur, skråstreg, psykologkursus. Ja, det tog en drejning, altså, kan man sige. Ja. Hvad med dig? Hvor er du uddannet henne, Egon? Aarhus Universitet, jo. Så det er en egentlig, reel psykologuddannelse? Jeg har en Ph.D. i freudiansk svineanalyse. Det er faktisk pissegodt specialerne lavet det, eller hvad det her. Ph.D. Du drømmer ikke om, hvor freudianske svin de er. Nej, det tror du ret ikke. Det drømmer jeg ikke om. Hvor er det, I har... Hvor er jeg? Og hvis du drømmer om det, så tror jeg, vi skal lave en analyse af det umiddelbart. Hvor er det, I har firma henne? Jamen, jeg har en kæde, jo. I har en hel... I har en kæde af tanker og svin. Ja. Franchises. Ja. Hvor mange har I? Men vi har hovedkontor i Næstved. Hvor mange lokale butikker har I? 85. Hold da kæft. Ja. Hvor mange alligevel, hva'? Mm. Har du ikke set os i bybilledet? Nej. Nej. I bybilledet lige frem. Landsbybilledet, hvis vi skal være... Altså, hvis vi skal være helt korrekt. Ja, altså. Jo, selvfølgelig. Det er jo ikke, fordi vi er plaster og strøg til med sådan nogle butikker, der ikke er. Du sagde lige før, at du var på Madagaskar med din svigermor. Ja. Det betyder, at du er gift, kan jeg regne ud. Ja, det er der. Nå, altid også. Men Kirsten... Med Kirsten? Ja, Kirsten. Kirsten. Antonsen. Ja. Hvor længe har I været gift? 15, 16, 12 år, eller jeg kan ikke huske det. Et antal år i hvert fald. Ja. Hvad laver Kirsten? Jamen hun er faktisk lidt med i firmaet. Hun er bud for os, hun kører rundt. Mm-hmm. Bud? Ja, for hun blev nødt til at droppe sit arbejde på et tidspunkt. Hun mistede sin arm. Nej. Men nu... Hvordan? Det var nødt til at stoppe engang. Ja. Hvordan mistede Kirsten sin arm? Jamen, det var sådan en klassisk S-togs ulykke. Ja. Du ved, jeg følger ned til S-toget, og hun skal på arbejde, og så kører hun. Hun vinker, og så klapper døren jo i lige pludselig. Ja. Og så kan jeg jo bare se den her arm, da toget kører den. Og så på et tidspunkt, så kommer der sådan en pæl, eller hvad fanden det er, så siger det zap, og så... Så kan jeg jo se den arm, der... Var det ens højre eller venstre arm? Det var så venstre arm. Ja. Så hun kan... Så hun kunne ikke... Hvad var det, hun lavede dengang, som hun var nødt til at stoppe med, fordi hun mistede armen? Hun tomlede.
og det gør... Professionel. Så hun kunne ikke køre begge veje. Og hun prøvede faktisk i 14.10, men det er simpelthen for ens form, altså. Ja. Hun kom aldrig hjem igen. Jeg måtte hente i alle mulige steder. Altså. Er du også gift, Egon? Nej, ellers tak. Har du en kæreste? En masser. Og du er ikke en mand af verden, du er lidt rundt. Ja, lidt rundt er man vel altid. Ja, også, rigtig sailor, ikke? Ja, det er. Jeg har en so i hver havn, som man må sige. Som man siger i min branche. Ja, er det psykologbranchen? Eller psykolog-svinebranchen. Ja. Hvor mange vil du sige, du har? Jamen 85 jo. Vi har jo filialer over det hele jo. Du har simpelthen en kvinde i hver by, der er en filial? Eller kvinder og kvinder. Altså, ja. Jamen, jeg tror ikke på de der klassiske klassifikationer af køn og art. Så der er meget åben. Ja, men du er vel selv en mand. Du ligner meget en mand, ikke? Ja, en slags, ja. Ja. Så du har en kvinde i hver en havn. Hvor spørger jeg engang, hvor gamle er det, I er begge to? Egon, hvor gammel er du her? Jeg er 17. Du er 17 og har en Ph.D. i psykologi. Startede meget tidligt. Ja. Og hvor gammel er det, du er? 57. Du er 57 år gammel, ja. Yes. Jeg er lidt interesseret i at høre, at som 17-årig har du en... hvornår startede du? Det er griseår, jo. Det skal du huske på. Hvor mange menneskeår er et griseår? Et griseår er jo 1,1 menneskeår. Så det er meget tæt på, hvad et menneskeår? Ja, det er tæt på, faktisk. Så i virkeligheden er du 18 år gammel? Teknisk set jo 18,5, men... Men du startede tidligt med at studere, kan jeg regne ud? Ja. Hvor gammel var du, da du begyndte på universitetet? Jeg var 12. Og så har du brugt lang tid på at blive psykolog? Krigsår, ikke? Altså. Ja. Så er du en form for geni? Ja, det vil jeg lade andre om at sige. Jamen, så kan jeg jo så spørge dig. Og det beder jeg tit andre om at sige, faktisk. Men ja. Men jeg kan spørge dig, er han en form for geni? Ja, det vil jeg da sige, altså. Han kan da både finde ud af EDB og... Så reparerer han vores budbil, hvis den går i stykker, og han har også udviklet sådan en kunstig arm til min kone. Og jeg ved, er det rigtigt? Ja. En robotarm simpelthen? Ja. Hold da op, det er utroligt, hvad du kan. Ja. Hva? Nej, ikke robot jo. Nej, ikke robot jo. Nej. En grisarm jo. Hvad er en grisearm, præcis? Ja, det er sådan en arm, du ser på en gris, altså for fanden. Han har klippet af. Hvad fanden troede du, var? Altså, en griner. Så din kone går rundt med en normal menneskearm, og så en lille grisearm på den anden side. Grisen er jo den, der fysiologisk er tættest på mennesket. Ja, altså. Jeg ved godt, at man siger, at de fysiologisk er tæt på mennesker. Ja. Der er også mange af vores grise, der faktisk kan stå på to arme. Ja. Og mange grise er faktisk tættere på, end mange mennesker er. Tættere på hvad? Prøv at være mennesker. Men stadigvæk, det må da give din kone nogle problemer at have sådan en lille klov. Hun har ikke nogen hånd, det er bare sådan en lille arm med en klov på, er det ikke? Ja, det er dumt. Det er faktisk, altså. Det er dumt. Hun slår hårdt, dog, hvis der er noget sådan. Så får man lige sådan en klov i øjet, dog. For sat, mand. Men har det betydet noget for jeres sexliv? Ser det ikke lidt mærkeligt ud, når man ligger der i kanen? Jo, jeg lægger et håndklæde over den arm der. Det er også sikkerhedsmæssigt grunden for, hvis den viser man sikker dig, det er også... Det duer, ikke? Jeg vil sige, duften er heller ikke super indbydende, altså det lugter stadig. Ja, det grisehud der, det ligger ligesom i, ikke? Altså, man bliver sgu så småsulten, når man ligger der, ikke? Altså. Og en livlig duft af bacon der, dog. Hvor længe har I to arbejdet sammen? Det har vi vel gjort i snart... Hvad lang tid er det i? Jamen, så er det spørgsmålet, om det er griseår eller menneskeår, du vil vide. Jamen, jeg tror, vi kan tage begge dele, faktisk, der ikke? Ja, vi har arbejdet sammen i 4... Måneder. Måneder. Fire måneder har I fået 85 filialer rundt omkring i landet. Det er godt stærkt! Fire grisemåneder. Stop, hvordan overhovedet kan det lade sig gøre, at I på 4 måneder
har fået 85 filialer rundt omkring. Massivt. Og, og filialerne er vel alle sammen psykolog-svineavler, er det ikke det? Jo, selvfølgelig. Ja. Altså, mm-hmm. Hvordan? Tanker og, altså, hvordan? Tanker og gris, det er klart. Hvordan kan det lade sig gøre? Nordea erhverv. De har erhvervslokaler over... Ja, det er en reklame, det her. De har erhvervslokaler over hele Danmark, jo. Ja. Altså, så vi har jo bare ringet til dem og sagt, prøv at vi skal bruge 85 kontorlokaler, skråstreg avlsstal, skråstreg psykologbrikser. Placerer de i 85 forskellige små landsbyer rundt omkring i landet. Vi kan først betale om 8 år. Men så er Leo Targaryen, han er jo direktør i Nordea, ja. Så det hjælper jo lidt, at farmand han ser på den post. Din far, han er direktør i banken, simpelthen? Ja, ja, ja. Nå. Hvor mange? Landmandsbanken. Nå, det var ikke, var, ja. Det, var det ikke Nordea? Nej. Det er ikke noget med det at gøre herovre. Vi tog bare et kæmpe lån. I Nordea? Ja, ja. Og det hjalp, fordi du havde en far, der havde Landmandsbanken? Ja, det hjælper lidt, jo. Ja, altså. Okay. Ja. Så han har ikke... Connections. Networking. Men du siger, at I kan først begynde at betale om 8 år. Ja. Det betyder, at pengene er ikke begyndt at rulle ind endnu. Ja, rulle, altså. Men nej. I har været i gang i 4 måneder. Hvor mange penge vil I sige, I har enten brugt eller tjent? Mange. Jeg tror ikke på at tælle penge på nej, den måde. Nej, altså, tal er ikke... Er det en følelse? Det er en følelse. Hvordan har vi det med at have brugt de her 100.000 i dag? Vi har det godt, og så er det sådan det. Ja. Vi har brugt 100.000 i dag, bare alene? Ja, i dag har vi brugt 100.000. På hvad? På gris. På gris, ja. I har købt for 100.000 kroner grise i dag? Nej. Bare på smykker jo. Til gris. Hvad er grisesmykker præcis? Jamen, der er jo avlsgris, man slagter, ja. Og så er der udstillingsgris. Man stiller ud, vi stiller ud i vinduet, som står der, ikke? Så man kan så det er pyntegris til vinduet. Ja. Ved siden af Jan, som tit sidder i vinduet også. Ja. Jan? Ja, det er en mand, vi har leget til at sidde derude også. Altså. Gris og tanker, så kan man se. Han siger tænker. Så i alle 85 filialer, der sidder der nogle grise og en mand ude i vinduet? Nej, Jan. Det er Jan, der cirkulerer. Han kører rundt. Det er Jan. Ja. Hej. Jeg ved ikke, om du endnu har været inde på iTunes og lige give Brian Mørk Show en anmeldelse. Det er ikke... jeg ved godt, det er lidt besværligt, og det er lidt irriterende at skulle gøre det. Men du er nok nødt til at gøre det. Fordi hvis du ikke gør det, og alle du kender, både dine venner og fjender, og bekendte, og folk du aldrig har mødt, de gør det. Hvis I ikke gør det, så er der ikke nogen, der ved, at Brian Mørk Show den eksisterer. Fordi der er sådan en hitliste derinde. Og det er kun dem, der er øverst på hitlisten, som folk gider at lytte til. De gider ikke at scrolle længere ned, for så tror de, at det er noget lort. Og vi ved jo godt, du og jeg ved godt, at det her det er ikke noget lort. Men det ved de ikke. Så hvis du går ind og laver en anmeldelse inde på iTunes, bare giver så mange stjerner, du overhovedet kan, og roser den til skyerne, så kommer den højere på hitlisten, og så er der flere mennesker, der lytter. Og det vil vi gerne have, fordi at, ellers er der ikke nogen, der lytter, og det gider vi ikke at have. Så tak. Og hvis du allerede har gjort det, så du ved, så er du muligvis min bedste ven, og jeg elsker dig meget højt af hele mit hjerte. Tak for det. Det her kommer til at lyde som noget direkte ud af en feberdrøm, et mareridt, men ikke et dårligt mareridt, ikke et negativt mareridt, et positivt mareridt, som man er super glad for at have, som måske det mere en drøm egentlig, en rigtig dejlig drøm. Det jeg kommer meget langt væk fra det, jeg gerne ville sige til dig, men det jeg ville sige, det var, at Brian Mørk Show her jo er blevet til et TV-program igen. På C-more, der har vi har optaget 20 afsnit af Brian Mørk Show podcasten live foran et publikum til C-more, og det er vi pisseglade for. Altså helt lytbar, alle jubler herinde, og vi holder fest hver dag, fordi det er så fedt. Vi har optaget 20 afsnit, og gæsterne har sådan nogle mennesker som Brian Lykke og Andreas Bo og Lise Bostrup og Ane Høgsberg og Nikolaj Stockholm og Jacob Wilson og Thomas Warberg og Anders Fjeldsted, og så ved jeg ikke, om jeg har glemt nogen, det har jeg muligvis. Men i hvert fald så er det afsindigt morsomt. Det første afsnit ligger gratis på YouTube. Det skal du begynde at kigge. Det er skægt. Og så har C-more allerede lagt de første 4 afsnit ud på deres app. Og jeg har en lille trick til dig, det er, at hvis du ikke har C-more, hvilket du burde have, så kan man bare downloade det og melde sig ind, og så får man 14 dage gratis.
så kan du se så meget, du overhovedet kan nå på 14 dage. Og, skulle jeg hilse at sige, i de her binge-tider, så kan man nå ret meget på 14 dage. Så inde på C-more, Brian Mørk Show, 20 afsnit, de fedeste gæster i verden. Du burde se det. Vi morder os meget, da vi lavede det. Du kommer til at morde, hvis du ser det. Ha' det skide godt, og held og lykke med det. For helvede. Har I fået nogle børn, egentlig? Ja, vi har fået en 4-5 stykker. I har 4-5 børn? Ja. Hvad hedder de? Hvad hedder ungerne? Jamen, det er jo... glad for, at du stiller mig et spørgsmål. Det er... Thomas. Så er der Berit. Berit. Så er der hende lille tykke. Jeg kan huske, hvad hedder. Karoline. Og så Per. Og Per. Ja, Per-mand. Og så har vi en lidt... Vi er ikke rigtig... hvad skal man sige? På den måde, vi kendes ved. I vil ikke kendes ved? Nej. Hvordan kan det være? Jamen, fordi at det... Det er lidt en fejl. Vi adopterede hende, og så var hun pisseirriterende, og så er det sådan lidt svært at komme af med igen, altså. Hvor adopterede I hende fra? Kolding. Hvad med dig, Egon? Du har så ikke fået nogen børn? Jo. Hvor mange børn har du? Men jeg har også sluppet af med dem igen, jo, altså. Hvor mange børn vil du sige, du er færdig til? Omkring... Altså, nu anser jeg jo alt, hvad vi avler i bestanden for mine børn, jo. Nå, okay, så hver eneste gang, der kommer en ny lille grisebasse, så synes du, det er dit barn? Jeg ved ikke, hvorfor du vrænger sådan af det. Jeg synes, synes det er meget negativt. Nå, men jeg tror måske, mit spørgsmål var mere, hvor mange har du selv været far til? Hvor mange har du selv produceret ved hjælp? Dem alle sammen, jo. Ja, jeg tror stadig, mit spørgsmål er mere, hvor mange har du... hvordan skal jeg sige det? Hvor mange har du ved hjælp af din DNA og sæd? Dem alle sammen, jo. Det er så også et forretningsområde, som ligger herover. Det er ikke lige noget, jeg går ind i. Så når du siger, du er griseavler, så er det fordi, du teknisk set knalder avler grise? Avler grise. Kig mig i øjnene! Antonsen, er det noget, du var klar over egentlig, at Egon han teknisk set bare knalder grisene? Jo, men det er jo ikke det, han gør. Altså, ej, det synes jeg ikke. Det er jo ikke knaller. Altså, det er en form for manuel inseminering. Ja, det er det. Det er du nødt til at forklare, tror jeg. Jeg synes mere, de boller. Ja. Det er elskov. Så du er forelsket i... Nej. Men der er følelser. Også fra deres side? Ja, sult mest. Så hvis de ikke dyrker sex med dig, så får de ikke noget at spise? Jeg siger ikke, at der er en sammenhæng direkte imellem de to ting. Men nogle gange kan man godt... Altså, hvis man bliver afvist... Kan man godt glemme foder, jo, altså. Og kloge... de er kloge som grise. De er sindssygt kloge, ja, altså. Ja, det er de. Det må jeg sige. Så lærer de det. Ja, det gør de altså. Godt, så vi ved, at svineavlerdelen, det er dig, der knaller grisene. Men psykologdelen... Ja, hvis der er nogen grise, der hænger med mulen, så er det mig. Så nåber jeg lige en snak med dem. Men er der ikke meget ofte grise, der hænger med mulen, hvis man kan sige... Det er nok min skyld mest. Ja, det tænker jeg. Der er nok traumebehandling, som vi har gang i efter... Ja, det vi tager med for øjeblikket. Ja. Hvordan traumebehandler du en gris, der er blevet, skal vi sige, voldtaget? Ja, man ser lidt først. Ja. Og så tager vi en snak. Altså, hvad... Hvad er ligesom problemet her, ikke også? Så jeg kender dem jo, så jeg ved, hvor de kommer fra. Og så får vi en hyggesnak, og så stille og roligt. Jeg giver dem kiks, noget æblejuice. Det vi hygger, og så de føler sig hjemme og tilpas. Så får du de giver bag, grisene og... kiks og æblejuice, så de føler sig hjemme. Ja, og ja. Så gnider jeg noget bananolie på dem der, mens jeg lige masserer dem lidt, ikke? Ja. Det er faktisk det. Altså, det er, og ja. Så er det egentlig nogle glade grisebasser. Man kan faktisk se det på halen. Så den står der ikke helt trist, og så zup. Så krøller den sammen. Krøller, ja. Sådan en glad lille gris. Ja, det er det. Ja. Hvad gør du, når du har menneskelige klienter? Jeg bruger også krøllejern nogle gange. Hvad siger du? Så det, du behandler en gris, der hænger med mulen. Hvad gør du med mennesker, der hænger med mulen, når de kommer ind og er klienter? Altså? Ja, det bliver spændende, hvis der kommer nogen, jo. Det må jeg jo se. Altså, det tager vi op fra og ned. Så må jeg jo se, om jeg kan finde nogle gamle bøger fra Madagaskar, jeg lige kan slå op i. Altså. Og så du fik bøger med hjem fra Madagaskar? Ja. Nå, det er godt. Ja. Eller hæfter. Ja. En brochure i hvert fald, altså. Ja. På dansk, så du kan læse dem. Madagaskariansk. Er det et sprog, madagaskariansk? Det var jeg ikke klar over. Ja. Altid også. Yes. Hvordan man siger hej, så siger man...
Ej, passer ikke. Må spørge, hvordan får man interessen for... det er et spørgsmål til jer begge to. Hvordan får man interessen for både svineavl og psykologi? Jeg kan starte med dig, Egon. Altså, det er jo noget med, at man står op om morgenen og tænker, hvad kunne være bedst nu? Ja. Og hvis man står op om morgenen og tænker, jeg godt tænke mig at snakke med en gris. Mm-hmm. Bare høre, hvordan de har det. Og knalde dem i de tilfælde, ikke? Jamen, det kommer ligesom efter, når man får den der følelsesmæssige connection, når man har snakket sammen. Altså, jeg ved godt, at det der patient-læge-forhold, det er forbudt jo. Ja. Men det er også frækt. Og man sidder der i sofaen, og de har ligget på briksen, og man tænker... Og stop dig, du har grisene med inde på briksen? Ja. Det er jo der, det får massage, for fanden. Vi får massage. Jeg har sådan en Chesterfield, jeg sidder i med en pibe. Ja. Og så sidder jeg og lytter og siger, hvordan havde din mor det? Mm-hmm. Og så det er jo tit, man oplever hos grisene, er jo tit, at de har haft utrolig mange søskende, som alle sammen er døde. Men det gælder jo ikke hos jer, for dyrene bliver ikke slagtet, så vidt jeg hørte. Nej, men det er nemmere som psykolog, når man ved, at man selv har slået dem ihjel, jo. Altså, fordi så kan man ligesom tænke, man er ligesom et skridt foran, og så, tænker... Så når der er et nyt kul grise, så udvælger du dem, du bedst kan lide, og så dræber du alle de andre? Ja, så dræber jeg de andre. Så er de også traumatiseret, så er det nemmere at komme til. Se igen. Det lyder mere voldsomt, end det er, det skal jeg sige. Altså, jeg kan godt mærke, at der ligesom er en stemning af... Men det lyder også som, at det er noget, du laver. Det er virkelig ikke som, at det der sker i din del af butikken. Men briksen er den samme, jo. Det er den samme briks. Ja, det er den samme briks. Men nej, jeg slagter dem ikke. Altså, det er mere sådan et... sådan, jeg knækker nakken på dem. Det er noget, jeg har lært af min kone. Hun har den der lille... Det er hendes lille grisearm, ikke? Men hvordan fik du interessen for svineavler og psykologi? Jamen, det var klart Madagaskar-turen, ikke? Som gav mig den... Hvad var det ved Madagaskar-turen, der gav dig... Jeg kan forstå, at du blev psykolog der, men hvad var det? Hvad gjorde dig interesseret i svineavl på Madagaskar? Ja, de har jo så meget. De spiser mange hotdogs dernede, det er helt vildt, altså. Og så fik jeg bare interesse for griskød. Og så tænkte jeg, hvad kan vi så lave? Jamen, så vil vi hellere avle nogle gris, jo. Altså, og så, så ringte jeg så til Egon. Ja. Og så I kendte den i forvejen? Ja, ja. Hvorfra? Fordi du var jo ganske ung på det tidspunkt, og du var jo en mand på det. Vi har spillet på fodboldhold sammen mange år. På samme fodboldhold? Ja. Hvad er det for et fodboldhold? Ja. Det er... I kan bare sige, det er i kor, jo. Ja. Det er når jeg tager til tre, så kan I jo bare sige, det er i kor, egentlig. Så det er jo vel en og to og tre. Hummelskærende. Ja. Hummelskærende. FC. FC. Hvad? Jeg har ikke hørt om Hummelskærende FC. Hvad er det for en fodboldklub? Nej, men det er jo... vi startede jo ud fra en fælles interesse for hummeltøj. Ja. Ja. Vi går kun i hummel. Altså, og så lavede vi os sammen med nogen, som lavede bestik. Ja, det var en skæfabrik, ikke? En skæfabrik. Som havde et firmahold. Ja, som havde et firmahold. Ja. Så blev, så tænkte vi, skal det være skehummelen? Men det lød bare pisse åndssvagt. Det lyder dumt, ikke? Ja, det lyder åndssvagt, altså. Så det var hummelskærende i stedet for, ikke? Så har vi fået lavet sådan nogle skeer, hvor der står hummel på. Så det er ikke en, vi skulle være i dag, dog. Så I mødte hinanden, da I spillede for hummel? Jeg har gået med reklamer i kvarteret i omkring 2-3 griseår, før vi startede på fodbold. Det gør du var en lille dreng, gik du med reklamer? Ja, en mindre dreng i hvert fald, ikke? Ja. Hvor gammel var du, da I startede med at spille fodbold? Jamen, der har vel været de der 10-12 år, eller sådan noget. Ja, det var du vel, ja. Og du har vel været i slutførende, eller? Ja, det var jeg vel, ja. Nej, du har vel været i midten af 50'erne? Ja, det er vel det rigtige, ja. Eller i starten af 50'erne? Ja, deromkring, altså, ja. Hvordan kan et venskab blomstre op mellem en midaldrende mand og en helt lille dreng? Fælles interesser? Ja, fælles interesser! Det er rigtigt. Fælles interesser. Hvad så? Kan du lægge gris, tror jeg, du spurgte, og så sagde jeg, jo. Jo. Men var det har så været efter, du kom hjem fra Madagaskar, ikke? Nej, det var der før. Nej, det var før, jo. Før, så du havde faktisk en griseinteresse, før du tog til Madagaskar? Ja, ikke rigtigt, men så tænkte jeg, hvis du synes, det er fedt, så gør jeg også. Altså.
Så connecter man, ikke? Networking. Ja. Så, og så gik der nogle år, og så fandt de ud af, at I skulle have det her firma sammen. Mm-hmm. Du kom hjem fra Madagaskar, ja. Du blev færdiguddannet på universitetet. Ja. Ja. Og nu har I det her sådan, jeg skulle sige, Danmarks omspændende grisepsykologfirma. Jeg har hørt... Det, nej, vi skal jo sige, at alle landsbyerne er jo på Lolland, jo. Altså... Så I har hovedsædet i Næstved, men I har butikker i 85 landsbyer på Lolland. Jebber dabber. Det lyder lidt som om, og nu er jeg ikke ekspert i geografi. Det var det eneste sted, vi havde råd til alle de der lokaler, jo, ja, ja. Altså. Men det lyder som om, jeg er ikke ekspert i geografi, men jeg vil næsten tro, I har en psykolog griseavl i hver eneste landsby på det Lolland. Det er korrekt. Yes. Jeg ved, at jeg har muligvis i bilen, når jeg kører på arbejde hver dag, hørt jeres radioreklame. Og for det første kan jeg godt lide jeres jingle, den lille sang, I har lavet. Og... jeg tror, der er mange her i publikum, der har hørt den samme sang, og vi kender den vel de fleste af os, og kunne godt tænke os, må vi ikke lige få den sang egentlig? Jo, og, det. Og igen ville det være en ære for os, hvis vi kunne få den i kor, tror jeg. Ja, selvfølgelig. Ja. Tænk. Øft. Tænk en gang mere på. Øft. Tænk. Ja. Ja, giv mig en hånd. Jeg er ikke sikker på, at vi har samme forståelse af, hvad i kor er, egentlig, men... Ja, nu sang vi den, som den lyder i radioen. Ja, det lyder præcis som den i radioen, faktisk. Og det er jeg selv, der har indsunget den. Ja, det er nemlig. Også øffedelen, også det er dig. Ja, ja, ja. Ja, det er hvad er det for et slogan, I har for jeres butik? For det er meget fængende, synes jeg. Ja. Det er det da. Altså... Du vil også have det i kor, eller? Når du vil gerne sige det i kor. Jamen, hvis du gerne vil sige det i kor, så synes jeg, I skal sige det i kor. Ja, selvfølgelig da. Ja. Det er jo... Tænk før du grisehandler. Jeres slogan er, tænk før du grisehandler, simpelthen. Ja. Jamen så, mine damer og herrer, giv en kæmpe stor hånd til to griseavlere og psykologer. Og uden nogen grund, Valdemar Pustenik og Brian Lykke. Giv dem en hånd. Thank you.